aldrig nogensinde kalde dine folk sammen til, hvad kalder det, town hall meeting. Det er jo så moderne. Hvis ikke du laver en action, så er det rent spild. Folk kan ikke høre, hvad du siger, og de hører heller ikke efter. Men måden, du fortæller det på, det er det, de trigger på. Så du må aldrig nogensinde lave noget, hvor du bare står og ramser tal op i en uendelighed. Det skal være enactment, det vil sige, at folk skal gå ud og gøre noget bagefter. Og det kan godt være, at du kun skal din tale, der er planlagt i 2 timer, så skal ned på 20 minutter, så siger du til dem, det er det, jeg gerne vil have, at I går og gør nu. Ikke? Eller samarbejde, eller noget andet. Søg nu for at få de der kunder i kassen. Ikke? Altså, jeg ved ikke, hvor du finder dem hen. Det kan være, du finder dem ned på tankstationen, det ved jeg ikke. Altså, du står der, og kommer en ældre dame kørende ind der og skal have benzin på, og du siger, hvad dalen laver hun ikke? Skal hun ikke tage køre godt for længst den der? Nå, du går over og hjælper hende, og så siger hun til dem, nå, unge mand, er det arbejde de her? Nej, kun for dem. Fordi jeg så jo lige, at ikke, og så vil jeg lige hjælpe med at komme benzin på. Jamen, jamen, hvad laver de da? Jo, men jeg arbejder for, ikke, og så kommer de firmanavnet op, og så siger hun, det var da morsomt. Min søn, han arbejder for den virksomhed. Ved det hvad, nu vil jeg gå hjem og fortælle ham, hvad det er for nogle rigtig gode folk, han laver forretning med. Du aner ikke, hvornår du sælger. Se, kom ud, og det er dem alle sammen, det er ikke kun dem i salgsafdelingen. Jeg kan huske en gang, jeg stod nede i kongresscenteret nede i Odense, 1.500 mand, de var samlet, og pludselig så blev jeg afbrudt. Der var en, der råbte tværs igennem lokalet. Sifrik, du sælger for hårdt alle dine programmer. Det er alt for hårdt, den måde, du sælger på. Stop det. Nå, så jeg siger, det var da mærkeligt. Nå. Jeg skal lige have at vide, hvor mange salgsfolk er der herinde i den her lokale på de 150? I tror det ikke, men der var mindre end 10, der rakte hånden op. Så sagde jeg, okay, tak, I kan fortsætte, de andre I er fyret. Hvis I påstår, at I ikke er i salg, ved I hvad, så er det forkert virksomhed, I er blandt ansatte. I ser komme ud, ikke? Ja, men det er jo det, der sker så. Man bliver udsat for mange ting, ja, når man kommer rundt. Men det var da en af de sjove, synes jeg. Jeg ved ikke, hvor sjov han synes, det var, men altså. Men det er noget værd med det her. Men vi er alle sammen i salg, og det er vi hele tiden, og det får aldrig ende. Altså, længere er den jo ikke. Nå, nok om det. Det er bare med at gå på. Og for det her, at det skal være en del af ens mentalitet, det lyder meget smart, når jeg står og fortæller det her. Jeg har altså brugt 35 år på det. Ikke? Det er ikke noget, du lærer på en formiddag. Altså, du er nødt til lige at komme lidt op i omdrejning. Jeg vil til gengæld også sige, at det med at lytte til sine deltagere, og tage det ud, som du får af dem, har været en meget stor lærestreg for mig. Men det var også nødvendigt. Fordi, som jeg har skrevet i et af spørgsmålene, kan du aflevere en kritik til en af dine deltagere på en måde, så han tager det som en opmuntring i stedet for en kritik. Kan du det? Fordi jeg har jo haft konsulenter, og nogle af dem var jeg desværre nødt til at skille mig lidt hurtigt af med en anden, og det var dem, der kom hjem og fortalte af mig, at de havde 4 rigtig dårlige kursister på det sidste kursus. Nå, sagde jeg til dem. Det var da mærkeligt, at du har været så uheldig. Jeg har kørt kursus i 25 år, og jeg har aldrig haft en dårlig kursist på noget tidspunkt. Men jeg har måske været heldig. Se, så længe man kører sin egen judgment, hvad hedder sådan noget, fordomme over på andre mennesker, jamen så er det jo det, du får øje på. Du kan jo ikke få øje på noget, andre mennesker du ikke selv har. Du er jo ligesom en violinkasse, ikke? Du spiller violin, og det lyder fantastisk, når det bliver spillet rigtigt. Hvis du tager boksen af, og så spiller igen bare på strengene, så kan du ikke høre noget som helst. Ved du hvorfor? Det er fordi, at den boks, der er nedenunder, det er en forstærker. Den forstærker lyden. Når du ser en dårlig opførsel derude, så er det dig, der er forstærkeren. Og nu er du ved at fortælle mig, at han var idiot. Ved du hvad, du vil aldrig kunne se den fejl hos ham, hvis ikke du selv havde den. Altså, nu skal vi ikke lave bekendelser og bryde sammen og tilstå, så det er ikke det, sagen drejer sig om. Jeg vil bare gerne have, at man indser, at der er ingen, der er kun muligheder. Alle de mennesker, der er omkring dig, lave dem til en mulighed, og så find ud af, hvor muligheden er. Og hvis den ene, han finder ud af, at han kan kun luge guldrør, jamen så sæt ham for guds skyld til at luge guldrør, hvis det er det, han skal til. Ikke? Eller hvad det nu i øvrigt er. Men folk, de er nu som regel ret gode til at finde ud af, det de gerne vil. Så lad det så være.